der er der står her i Roskilde og skal møde lokaltoget i retning på Frans Lederplads. Jeg skal gøre opmærksom på, at toget er stadig en togbus på strækningen mellem Roskilde og Ilhøje i begge retninger. Togbussen kører i minuttal 26, kommer via stoppestedet i Nye Østergade ved sygehuset. På vejen standser togbussen ved alle stationer. Ændringen i trafikken skyldes overarbejde, og du kan læse mere om din rejse på rejseplanen eller på lokaltoget.